Lige nu foregår der en debat, der går på, om der skal bygges flere lejeboliger, eller om folk skal have mulighed, altså lejere skal have mulighed for at købe deres boliger. I Fælles Fremtid, der foreslår vi en tredje løsning. Vi har en udfordring som muslimer i Danmark, og det er, at vi ikke kan købe lejligheder eller huse gennem en bank, fordi der er et renteforbud i islam. Så vi foreslår, at kommunen sammen med andre aktører bygger nogle huse og lejligheder uden for Københavns Kommune, men i relativt tæt afstand. Og på den måde tilbyder de her boliger til blandt andet beboere i FSB for eksempel, og så, altså hvor en tredjedel kunne gå til dem, og så 2/3 kunne gå til almindelige lejeboliger. Og på den måde skaber man mulighed for de, der ikke har adgang til banksystemet, om at købe et hus på afdrag til en fast pris, uden om en bank. Og på den måde skaber vi mere plads og dermed flere lejligheder. Og giver mulighed for, at lejere kan komme ind på boligmarkedet ved at eje deres egne lejligheder eller huse. Det er en god løsning. Det er en fælles fremtid. Det er en fremtid for os alle.